det var jeg. Ja, okay. Mit ord, det går. Ja, okay. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi har en slik-channel. Det er min kanal. Det er min, der overtager igen. Nå. Først så tager vi et hvidt skelethoved, og vi har aldrig smagt det her. Har jeg taget den? Ja. Synes Hvor der er ikke huller i mine øjne. Nå, 3, 2, 1. Det smager godt. Prøv lige vel. Skal vi ikke have en skraldespand til, hvis vi skal spytte det ud? Det skal jeg nok kende senere. Det smager sådan lidt. Bliver sådan lidt stærk i det. Næste. Jeg vil den galt i halsen. Næste. Jeg føler, jeg skal dø nu. Ja, okay, næste, det er... Den har jeg ikke taget. Den næste, det er... Den har vi ikke glædet os til. Vi skal alligevel have den overstået. Jeg henter lige en skraldespand. Det er ikke den, du skal hente. Der er en anden en. Du kan bare sætte dig, jeg ved godt, rundt, der ligger en rigtig en. Den, der har været med i alle mine videoer, den her ret til. Okay. Jeg har sidst dannet for over 20 kroner. Ja. Kommer du? Det lugter lidt godt. Bare. Hvad? Og efter vi har lavet slik-channelen, så skal I se lidt Fortnite gameplay. Ja, du stiller den der. Det her, Du det stiller ikke bare det er den dig. spænd, der har været med i alle vores videoer. Den lugter lidt godt. Ja. Okay. 3, 2, 1. Ej, det kan jeg. Den er faktur. Ej, den smager sådan noget. Det begynder sådan at komme et eller andet sådan på en måde lidt slimet-agtigt indeni. Nå, det kan sidde sådan en vinkamel i et eller andet. Den har jeg ikke. Hvorfor? Du har blandet nærmest alle dem, jeg ikke har. Du har taget blæksprutten. Det er ikke første sådan en. Det var den, du havde. Var det grønt, du havde taget? Ja. 3, 2, 1. Og det smager fint. Smager rugbrød. Jeg havde rugbrød. Smager rugbrød. Ej, det kan jeg ikke. Og nu siger vi, at vi skal spise den færdig. Det kan jeg simpelthen. Så er vi ved os. Du må gerne spille den derude. Nej. Du skal ikke brække dig i min video. Jeg gider ikke se på sådan noget. Spyt den ud! Nej. Så gider jeg ikke, at du skal brække dig i min video. Næste, det er... Nej, det er ormen. Det er noget, der smager godt. Har du taget den her? Den har jeg aldrig smagt. Okay, den næste, det er ormen. Nej, jeg tror, jeg har. Hey, jeg er klar. Det er meget god. Lidt sur. Meget god. Du har bare taget den her godt. Godt. Det er heller aldrig smagt. Okay, vi starter med at smage det hvide. Ja, 3, 2, 1. Og den smager de der polo der. Har du ikke smagt dem? Jo, de er mega gode. Smager de der Den er polo godt. der. Det der runde. Nu håber jeg bare ikke, den sorte den smager bræk. Det er du klar? Hej, sådan. Det smager også af de der polo. Ja, det smager det samme. På en måde. Virkelig gode. Den var meget god. Og ormen, den var bedre, synes jeg. Vi tager spæk. Så tager vi sådan her spæk. Blæksprut. Blækprut. 3, 2, 1. Ej, jeg starter med at spise øjnene. Du er ond. Grib ham. Skal jeg dø på et tidspunkt?
Jeg er god lidt dårlig. Kunne godt have været bedre. Jeg skal noget rykke, inden jeg brækker mig. Godt dybt med. Nå, ja. Og den smager. Skynd dig, den her smager godt. Hvor er mit cola? Jeg henter dit nu. Jamen, jeg vil brække mig her. Du skal ikke brække dig. Okay, min ven Simon Røst, han har taget de her to. Fuck det. Han har taget dem her. Det er jeg virkelig irriteret over. Jeg har aldrig smagt dem så. Det ligner sådan noget, jeg kan det. Og den der cola-ting, der er, som du lige har. Den der rundt i den, så for smagt ud. Har du taget dem? Har du smagt dem? Du må ikke fortælle, hvad den smager. Den er brun, og vi står og drikker, den smager. Ved du så ikke? Okay, har du taget 2 af dem? Okay. Der er lige at spise en. Har du taget 2 af dem? Nej! Den sagde det bare. Jeg har 3 stykker. Så der er min gud. Ja, 7. 8. Du har spist mere end bare 2 stykker. Du har. Og en kage. Og det er så virkelig ud, som om der er en frø, der lige har brækket sig. Og nej, jeg har ikke set en frø, der har brækket sig. Men så det ligner sådan en grøn slim på noget alt for. Det er Det kan jeg ikke forstå her. Den her, det ser mega lækker ud. det har jeg ikke taget. Det er godt. Det var altså ikke. Jeg så værd med. Og nu er man udspillet min af. Nej, vi har bolsje. Simon, det er. Nu tager vi det her bolsje. 3 tog endnu. Nå. Ej, hvorfor kommer der ikke bolsje fra? Sådan der. Kamera der. Ja. Ja. Nej. Jeg har taget den, men Right here. smager mega godt. Man kan også se, at det ligner på noget sådan noget karamelagtigt noget. Smager det karamel. Ja, det kan man synes godt se på farven. Ved du godt, jeg har den, men Har du? hvis du bider den, så smager det mega godt. Oh my god. Der er på en måde sådan en chokolade på noget inde i. Jeg tror, det er chokolade. Den der er god. Den er god. Det er dig, du ikke tog den. Wow. Jeg hader den her sange. Jeg har bare ikke lyst til at smage den, men jeg gør det. Det er en kæmpe. Du prøver den så. Den så ligger nede i butikken. Men det er jo alligevel en kano. Nå, godt. Ja, godt til. Ja, det var aftensmad. Den var bitte. Nå, men jeg tog den anden side. Råd. Det var bare det, den der gjorde mest ud. Okay, den kan jeg ikke spise. Jeg kan ikke. Husk det. Nu har jeg kun det her ene stykke tilbage. Rip mig. Jeg har så 4 stykker tilbage. Den her, den skal jeg ikke have. Rugbrød. Nej, Hvordan må det den der smager på? det ved jeg. Og den her, jeg ved ikke, hvorfor jeg tog den. Du spiste jo den ikke. Hvad laver du? Se, jeg laver en anden til sådan en, så jeg kan. Nej, kom nu. Jeg kan nå, så den er ulig. Ja, den er blevet ud igen. Den har jeg der, den smagt. kunne jeg simpelthen ikke. Den der, den kunne Sådan nogle elsker den lille, hvor helt vildt, så det er helt vildt. Den her kommer bare til at spille ud nu, så. Ja. Det er godt nok ulykkert, det her. Det er den snop om det. Nej, det kan jeg ikke. No hands.
Skal vi binde snappen? Så vi kan æde hele, og så skal vi se, hvem der kommer først. Det bliver for jævnt. Prøv at se, hvad der sker med mig i går. Det gør afs. Det var en armgang. Og jeg prøvede den også sådan 7-6 gange i træk. Men det gør afs. Det er en snyder. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg laver bare en... Så lad være. Simon, lad være. Det er min. Jeg laver sådan en mærkelig knude. Så godt nok udlægger du videre. Løber. Hold med fedt tilbage. Nej. Så er det tid til gameplay. Vi stopper lige videoen. Hvorfor? Fordi vi laver